Grunden til, at Lalandia har brugt sponsorcar i vores markedsføring, det har været, at det har faktisk været et af de eneste midler, vi sådan ligesom har kunne se til, vi kunne anvende for at være en effektiv måde for at komme ud på de danske landeveje. For at komme til Lalandia er det jo nødvendigt, at man har en bil, i hvert fald for de flestes vedkommende. Og ved at bruge sponsorcar, jamen, så har vi kunne påvirke rigtig mange bilister. Og bilister, de fleste af dem, er jo i vores målgruppe. Det, jeg har fået ud af at bruge sponsorcar i vores kampagner, det er, at vi har fået en effektiv distribution af vores budskaber omkring tilbud i Lalandia. Og vi har fået vist dem et sted, som vi normalt ikke har adgang til. Det, der overraskede mig mest ved analysens resultater, det var, at der kunne dokumenteres en så tydelig bundlinjeeffekt for Lalandia. Hvis man skal bruge sponsorcar som annoncør, så tager vi en dialog sammen med kunden om, hvilken profil man ønsker at komme i kontakt til. Vi har 68 informationer på vores medlemmer, og derfor så gør vi meget ud af at sikre, at vi kun præsenterer annoncørens produkt over for medlemmer, der har behov for ham. Det gør også, at den omgangskreds, som medlemmer har, der kører med reklamen, de er ofte 70% lige med medlemmet selv, og derfor sikrer man, at den omgangskreds, som også ser reklamen, og som er den vigtigste for annoncøren, de bliver godt informeret og får deres produkt ind under huden. I forbindelse med kampagnen, der har vi brugt vores ambassadører til at distribuere blandt andet brochure-materialer og små gavekort, som de kunne give videre til dem, som de stødte ind i, når folk de spurgte ind til, hvad det er for et budskab, de kører med på deres biler. Jeg har kørt med Lalandia-reklamerne på min bil i, det bliver vel efterhånden 4,5 måneder. Jamen, grunden til, at jeg har valgt at blive ambassadør for sponsorcar, er, at der er mange spændende kampagner, som de kører med. Der er mange spændende produkter, og der er for eksempel teaterforestillinger, som man kan få billetter til. Og der er så også, som man kan se på min bil, mulighed for at køre med reklame for Lalandia. Vi er positive omkring et fremtidigt samarbejde med sponsorcar. Sponsorcar er Danmarks førende og største inden for sit område og har været aktiv siden 2005 og har med 68 informationer på medlemmer været med til at give over 400 samarbejdspartnere kunder i butikken. Sponsorcar tilstræber kontinuerligt at udvikle og forbedre sine kampagner, så de målrettes 100% efter hver enkelt samarbejdspartners ønsker. Derfor tilbydes der ikke kun synlighed i lokalområdet, men branding, streamerkampagne, kunder i butikken, mund-til-mund, solomails, sms-kampagner og produktanalyser. Og endelig formentlig de eneste i Danmark, som tilbyder kunder markedsføring med betaling helt eller delvist via produkter. Hvis man kunne tænke sig at komme i kontakt med os, så går man ind på sponsorcar.dk, og så finder man kontaktformularen og skriver til os. Eller man ringer til os på 70 27 70 19.